Hej! Har du en Facebook-profil? Har du lyst til at udbrede budskabet fra Socialdemokraterne i Lejre? Så gør følgende. Fra din profil, gå ind på Socialdemokraterne Lejre. Det er en Facebook-side. Her kan du få nyheder fra Lejreforeningen, følge med og deltage i politiske debatter, der betyder noget for dig. Tryk først på knappen Synes godt om. Tryk derefter på Indstillinger og del. Tryk til sidst Del side. Sådan. Nu kan du følge med i nyhedsstof og begivenheder fra Socialdemokraterne i Lejre. Tak for din hjælp og deltagelse i politik i Lejre. Husk at stemme af til regionsrådsvalget og kommunalvalget den 19. november.